Opvaskemaskiner kan være svære at vælge mellem. Men skal du have en model, som du kan stole på, gør sit arbejde til fulde, så skal du vælge den her. Som du kan se er modellen til underbygningen, så du skal altså placere den under dit køkkenbord, så den bliver en fin integreret del af dit køkken. Det fede ved maskinen her er dens tillægsfunktioner, som kan hjælpe dig med at få en meget nemmere hverdag. Du får blandt andet half load, som tillader dig blot at vaske en halv fuld maskine, og på den måde undgå at spilde masser af vand, energi og tid. Det er en stor fordel, da det ikke altid er lige nemt at få fyldt maskinen til randen. For mange familier er tid en mangelvare, og derfor har Siemens gjort brugerne en stor tjeneste ved at udstyre maskinen her med VarioSpeed Plus, som faktisk forkorter programtiden med op til 60%, afhængig af hvilket program du vælger. På den måde kan du speede tiden op, og du får ren service, når du har brug for det. Med funktionen Intensiv Zone får du en rigtig praktisk måde at komme de ekstra snavsede gryder eller fade til livs. Placer dine glas og bestik, som du plejer, og i underkurven kan du så placere det, der er ekstra beskidt. Så vil sprøjtetrykket i underkurven øges og sørge for, at alt den genstridige snavs bliver fjernet. Modellen har en praktisk og særdeles rummelig indretning. I overkurven der får du to almindelige sammenklappelige hylder, som kan bruges til både at holde vinglas på plads eller placering af mindre glas eller kopper. I tilfælde af, at du har ekstra høje servicedele, så kan du med stor fordel højdejustere overkurven. I underkurven får du en rigtig god bestikkurv med plads til det hele, og hvis du har behov for det, kan du også tage den ud, så der er mere plads i maskinen. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.